Halli, halløj, og velkommen til flæsegennem.dk, og velkommen til min farmer Let's Play sammen med Christopher. Se op på. Vi skal i gang med at skovlægge den nye græsmark. Så hvis du... Nej, det skal jeg gøre med den her. Hallo? Nå, men jeg tænkte på, at køerne, de kunne vist godt bruge noget foder, så hvis jeg lige... Så skal jeg have den frontløs. Jamen, så må du lige køre op med den, den anden der. Må du lige køre op og sælge den der, så skal jeg. Åh, hvad jeg skulle slå midt. De har også stik til for at kunne bruge det. Jeg failer lige nu, jeg sidder eller evotrø. Evotrø? Når jeg vil skifte kamera. Nå. Ups. Hold da. Det er nok ikke der, om den skal stå så. Hey, du kigger ikke med ham biler. Det gør der. Det gør der ikke. Det er multiplayer. Kæft, du kører fylder det hele. Åh, nå, undskyld mig, der er. Åh, nej, er rettet sådan herinde også? Hvordan? Skærmene, de dækkene, de bipper sådan. Mener. Du kan ikke køre rettet flydende. Nej, det kan du ikke. Hvor er du henne? Jeg er bag dig. Ikke mere. Ej, hold stille. Nå. Og der kommer du. Det kunne du i 13'eren. Der kørte hjulene i det mindste flydende. Ja, jeg ved ikke hvad de er fucket op i det. Faktisk også første gang jeg spiller den med rettet, er det ikke? Jo, det må det være. Hvor skal jeg smide den her hen? Lige her. Hold! Og så må det være under... Der kan lige så godt købe konvojerbælten også. Til traktor. Oh, back. Hvad fanden kan den ligge under? Vi går der tilbage, og så går Den ligger under frontloader, mener jeg. Kæft, hvor jeg er god, hva'? Gå væk! Har jeg lige fået penge for mælk? Det tror jeg, fordi ellers så har jeg tjent på at sælge det der at købe. Men jeg synes, at fronten er sådan lidt dyrere end det. Det jeg fik for den. Lad os se. Næh, mælketanken er ikke blevet tømt der i hvert fald. Et solidt tag, vi har på den her. Nå, smadrer den. Ikke sænke igennem den i hvert fald. Åh nej. Man kan ikke sidde inde i den her og se noget, når man er på fremad. Nej. Det vil jeg gerne tro. Jeg kan se dit navn, så der kan jeg følge vejen. Nå, ikke længere. Hvad er det for en dyng jord, du har lavet der? Det er ikke jord. Hvad så? Det er græs. Det er ikke mig, der har lavet den. Er den nordfast? Nej, det er bare noget, der er i mavet. Nå. Noget, vi kan tage? Det er noget, du kan læse af. Hvor kommer det så hen? Sælger du det bare. Hold. Hæk.
Jamen, du går bare i gang med fodret derhjemme. Det kommer til at tage lidt tid, det her. Han kan ikke slæve sig selv op ad bakken. Det var det, jeg sagde for lille traktor. Rådtandet. Har vi en skovl til den traktor her, tænkte jeg på? Nå nej, vi har ingen installation. Nej. Vi kan kun lige få op, hvad vi skal starte med. Jeg overvejer også, om vi skal køre et læs hjem og så smide en installation. Hvor meget skal der i være? Jeg tror, det er to vap eller to hø og en halm. To vap eller en hø og en halm? Nej, to hø og en halm. Tror jeg. Jeg kan ikke helt huske det. Så kan jeg regne ud, at vi skal lave et hø deroppe også. Ja. Yeah. Vi skal have en lille fodertraktor. Jeg gad godt, man kunne slå liftarmene ind på den. Det ser så dumt ud, de hænger fremme. Ja. Det gør de også på Renault nu. Vi er bare flyttet maskiner. Så der skulle vi bruge den til at flytte frontskold af. Og en frontgødningstank til såmaskinen. Så det står også. De står også bare frem. Var det ikke to hø, du sagde? Jo, det tror jeg. Fanden har jeg så smidt en i før? Kom tilbage i hø. Og vil du have, jeg tager den lige på og kigge, og så er der en og mere endnu. Det passer med en og hver. Gør det? Ja, men så er jeg kun 68% fyldt. 65% fyldt. Det er også fint. Kan vi få mini-big i stedet for næste gang? Det var Nordfast, der ville have rundballe. Fordi så kunne vi have rappet dem. Ja. Men ja, der kan da godt se, om vi ikke kan få råd til det på en eller anden måde. Skal vi bruge rundballe bare sådan til nu? Ikke andet end hvis vi skal lave til hø eller noget, jo. Får vi noget ud af at lave mini-big? Er jeg rundt eller vapballer, hvis vi skal have ensilage alligevel? Nej, så gør vi jo ikke. Men det var fordi, vi lige skulle bruge noget ensilage, jo. Så lavede vi bare lige hurtigt til nogle vapballer i stedet for. Nej. Så er det heller minibig, da det er måde nemmere at have med at gøre. Ja. Åh, nej, den her bakke her, den tager lige ud af mig. Er det godt, hvad den endnu? Jo, jeg har kørt den første omgang nu. Mit ret, det bliver noget af en lyd på stream, der. Eller hold nu kæft. Stoffer du fuldt gå i seng. Jamen jeg plejer også at høre Nordfasis. Når vi er så der film, de kan jo høre mit. Jeg synes bare mit den larmer ekstrem. Jeg har jo skruet op for dig her musikken så. Sig noget. Ja. Det er helt anderledes at bruge frontlæseren nu. Jamen altså, hvis jeg skal bruge frontlæser, så skal jeg lige ud og handle lidt. De er eksperter. Jamen det er helt anderledes at bruge den med rattet nu. Det er, eller med mus nu. Det er helt dejligt. Det er godt, at fik det ind. Jamen jeg skal jo have ændret min indstilling af eksperter nu, fordi nu kommer mit til at køre modsat, ja. Nå, har du sat det ligesom rigtigt i eksperter? Jeg har sat det sådan, som det ville være en rigtig frontlæser, så jeg bare byttet om på knapperne, jo. Så nu skal jeg ud og have byttet om på knapperne igen. Wow. Laver du et læs, eller fodrer du dem bare to gange? Altså, når jeg kun har 65% i, så bliver jeg bare ved. Okay. Men jeg kan lige så godt give dem en masse halm også samtidig. Ja, det var det.
mens jeg kører i fod og truppen samtidig. Halm, det har vi jo meget af. Eller hvad? Nå, nu fucker det lige pludselig op. Hvad fucker op? Den binding, der jeg har lavet, den virkede så fint før. Og hvor du tager gør begge to på en gang? Nej, jeg havde faktisk bare indstillet den, og så når det hedder, der og bagt. Der havde den selv noget mellemrum. Ja. Og jeg var bare lige meget, så kører jeg sgu bare sådan her. Det virker lige så godt lige før. Altså battletanken, den er okay, når den kan holde fast i luften med en battle. Den står bare, den vipper bare rundt. Ligesom sidste gang. Ja. Det er mester i det der, vel? Det er ikke lige skide små. Utrolig så mange, der lige pludselig har fået payday på min venlist. Nå? Jeg har lige været på tilbudet. Ja. Op på bakken. Det er godt, det ikke er stakket, det der. Det kunne godt være, at du snart skulle til at komme herud af. Med hvad? Rive? Ja, rive, ja. Næsten halvfærdig med mig, hvor han. Damn, de får meget straw. Jamen, det giver da møg, så vi kan komme ud af. 29.900, jeg kan ikke læse mere i. Det er den problem. Nå, du har noget fod over, eller hvad? Ikke? Kan du lige spole tiden? Bare lige en lille bit smule. Til klokken er 9 i hvert fald. Så er det go time til ned. Hvad da? God damn, det var ikke nok. Ved du hvad, så kan de ikke få mere. Hvad er det slut? Så bare lad det stå i vognen. Det bliver jo våd. Så lad vognen stå indenfor. Hvad med det halm, der står udenfor? Det bliver våd alligevel. Nej, for det går bare igennem. Okay. Var det riven, jeg skulle med? Ja. Kan den slæve den?
Deutschen kan jeg så putte den der. Var Deutschen ikke stærkere? Nej. Den der, den har 160, Deutschen har 143. Hvor mange omgange har du taget? Jeg har taget to omgange. Ej, den er sløv op ad bakken, mand. Så er du rigtig bare smås, hvad du er. Nej, det kan jeg ikke finde på. Nej. Den kan lige tage en fuld træk med fra butterfly. Hvad kan den? Men jeg skal også køre lige, så det er lidt en udfordring. Ja. De har lavet sådan en løfter hurtigere. Ja, ja. Lidt har de da lavet. Det manglede bare. Fandme træls det der med, at den tog så fucking lang tid om, mand. Yep. Der var indkørslen til marken. Det er godt, du har brugt den. Selvfølgelig. Ja. Jeg er skuffet. Der er noget græs, du ikke kan slå, eller hvad? Ude i siden ude. Nej, jeg har bare ikke kørt helt ud til. Nå, men det var en sted, der han ikke lige slået. Hvor er du henne nu? Herovre. Nej, det er fordi, det var for ujævn. Så må man bare køre mere stille. Nå, nå. Der skal også ske noget. Damn, det går langsomt der, man. 9 km i timen oppe i vejen. Jeg synes, det her går langsomt. Jeg kører kun 20. Pff. Jeg kører 22 ned ad bakken. Kæft, det var da en stor mark alligevel. Det er godt riven, den kan finde ud af at tage alt det der, hvor du ikke kan køre lige. Ja. Dreje. Bare svømme, bare svømme. Wow, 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 wow. Laver du? Ikke da. Ja. Bare ikke ramme. Ja. Ej, nu er vi helt nede på 8 km i timen. Jeg tror stadig ikke, jeg indhenter dig særlig meget, før du er færdig. Nej, det er nok ikke sikkert, du gør det. Og nok kan jeg køre stærk hele mig rundt, men så stærk kan jeg heller ikke køre. Ikke lige fra, hvor jeg kørte 40 km i timen hele mig rundt, jo altså. Jeg vil have den store rev. Nej. Hvorfor ikke?
Nu må du ikke. Okay. Jeg forstår det. Jeg har fortjent det. Oh, hej. Jo. Hvorfor har du fortjent det? Noget stort skal passe med noget stort. Så vil jeg ud og have kronen med. Ha! Never. Hvis det er rigtigt, så burde du ikke engang få fondskold, inden alt for stor, ja. Hold. Du kan fandme få en 1-router at have, så. Eller 1-router samriver. Hvad er en 1-router og en traktor? En 1-router og en traktor? Ja. Det ved jeg ikke. Kæft, der er mange sten i det her, Tobias. Mange sten? Der er bare sten over det hele i det. Er det dæk? Ja, det er det. Det er dæk. Alle grå pletter. Det er sgu da blomster. Sten. Blomster. Sten. Hvad er det med sten? Ja, hvad skal han blande sig ind i det for? Okay. Ja, det ved jeg da ikke. Så lad være at blande ham ind i det. Men det var da dig, det startede. Du vinder, jeg får fred. Godt, tak. Vi er enige. Det gjorde jeg så ikke godt her. Næh. Kæft, den her case, den bruger alligevel, da. Nok diesel, da. Jeg tror, det er fordi, du putter den under hårdt arbejde. Det kan det godt med. Ikke ligesom, at jeg har brugt 30 liter på at køre hele mavet rundt. Går du snart færdig? Nej. Men du er snart færdig? Nej. Nå. Eller man kører 19 op og ned hele tiden. Jeg skal ikke køre 20. Hvad sker der for det? Og så skal jeg holde ved hver ende, for jeg kan tage de der ting, jeg har lillet. Ja, det er alligevel en halv stor græsmark, vi har fået lavet os. Du har lavet, ja. Ja. Jeg havde ikke noget at sige til det, åbenbart, jo. Nej. Jeg vil ikke have græs. Ved du hvad, vi skal dyrke kartofler. Det gik så godt ind på den server. Ja. Der er også stor en masse kartofler, det går jo. Så har jeg faktisk mere lyst til roer, fordi vi kan ikke få den store maskine før meget lang tid. Og roer, der kan du tage en fuld bredde af traktoren. Ja. Det skal vi investere i. Ja, roer. Ja. Det er det næste, vi arbejder i. Yes. Det er tid, når vi er færdig med den græs her. Så går vi i gang med roer. Vi har råd til det. Der bliver også selv mig en tasker. Tja. Men så har vi kun roer i en stykke tid. Ja. Må lige se, vi begynder med at køre noget af. Hvad skal vi køre? En eller to læs hjemme på gården? Er det her? Ja. Og så ned på biogas. Nu når du siger en eller to læs. Ja, nu er det jo den store container, der er du. Ja. Så måske bare en enkelt læs. Jeg tror et læs, det er rigeligt. Er det ikke 52.000 eller hvad fanden der? Jo. 45. Et eller andet. Det er meget. Det er nok for de små traktorer at trække, da. Mhm. Fordi den har vi ikke kun én container. Jo. Så skal vi have en container mere, for det kan hænge sammen. Så skal du have sætte containerne. Ja, jeg kan ikke nå frem og tilbage, indtil du har fyldt en vogn nu. Nej. Til biogas? Jo, måske. Det finder vi ud af. Vi
kan i hvert fald lige prøve med en nu. Mm. Ja, hvor meget kan der være den lille snitrunde med? Jeg tror, der kan være 14. Om så tager det en stykke tid, før der fylder container. Ja. Det kan være, du vil have casen og køre container over med her. Biogas er fint klar i den her, når der ikke er længere. Men biogas, det ligger lige dernede, gør det ikke? Mm, jo. Jo. Jeg bare kører med grusvejen der. Ah, kommer jeg aldrig op igen. Du skal tænke på, at du kører med tom last. Op ad bakken. Stadig en stor vogn. Ja. Kan du huske, hvor stærkt du kørte den anden vej op, jo? Ja, ja. Lige, har vi ikke en stadig den grønne vogn? Eller kom hjem med? Ja, jo, vi har sat en grønne vogn. Ja, så kan vi da bare bruge den, hvis det er. Mm. Er du færdig? Jeg har lige en slat her, og så skal jeg lige ned den anden ende efter en slat. Så er det. Uff, mand, jeg skulle næsten være traktor før. Moin, moin, jeg er flying. Hvis jeg åbner og lukker butterfly sættet hurtigt nok, tror du så, at traktoren er lettere? Nej. Ja. Du kan prøve, gør det. Men jeg tror måske, det kunne lade sig gøre, hvis du tog den der arm foran af jer. Ja, det kunne jeg godt høre. Det her butterfly sæt overhovedet kom ind nogle steder. Ja. Når du smider siderne ned, så kan du bakke den ind i en maskinhus. Så sætter vi den fandme om ved køren igen. Du kunne også bare folde den lidt længere ud, så kunne du komme igennem der til køerne. Ja, det er det, jeg prøver. Og hvis du skal blive med at smadre den, så bliver vi da fattige på en tidspunkt. Ja. Lidt hurtigere, end vi gjorde inde på serveren. Ah, måske. Den kan stadig bog, den her. Den er stadig bog? Ja, du ved jo godt, når du slukker sådan en her, så bliver den ved med at køre rundt en lille stykke tid, før den er helt færdig med at køre rundt, jo altså. Mm. Her i, der stopper den med at rive græs med det samme, jo. Okay. Som du rører B. Og hvis du kører med en stor vindeplov, eller den store plov, en helt stor plov, så hvis du drejer skærm rundt, når du vender ploven, så vælter traktoren. Okay. Lige nu se. No, jeg har fejlet. Der kan være 21.300 i den. I hvad? Oh. I opsamlingsvognen. Den var ikke så lille igen. Ej, den ser lille ud, men der kan da være en del i den. Og så når det er vådt græs, puha, du kan næsten ikke trække. Så var han selvkørende snitter. Ja, der er lang tid til det der kan ske. Tror vi bliver nødt til at gemme det her til næste afsnit. Meget lang tid er det gået? 29 minutter. Hold. Faktisk 30 minutter. Og det er en halv time, du... Mellem, eller hvad? En halv time og... Mellem en halv time og 40 minutter. 30 til 40 minutter.
Det er nok lidt dumt at gå i gang nu. Du kan ind til mig. Gør det andet klar. Måske ikke gør det andet klar, fordi på et øjeblik, den skal jeg flytte. Ja. Så kan jeg bare komme herud og se, hvad du laver. Det kan jeg ikke lide. Hvor er jeg god til at køre, men ikke så god til, at du skal kigge på. It was it. Så du tænder bare slukker den nu, he? Ah, hej. Så du ikke løfte den? Nej. Og tænder og slukker den. Så jeg er helt sikker på, at den ikke laver, den ikke... Er du gået i gang dernede, eller hvad? Nej, nej. Er det et nej, nej som nej, det er jeg ikke, eller er det nej, nej som måske? Nej, nej som det er jeg ikke. Okay. I så fald vil jeg finde ud af det alligevel nu. Du går i gang! Hej. Jo, du er. Det kan jeg se. Du har taget yderkanten. Wow! Damn. Jeg kørte ikke engang 20, da det skete det der. Shit. Er det nu vi skal sige, at du har fået Mester Drifteren med ind? Mhm. Du ryger alligevel en del, den drækte her. Jeg kan ikke lidt, kan jeg? Jeg vil ikke fremsige en ryg, og jeg vil sige mere end roser. Der er ikke rigtig noget røg i det. Det burde den ikke gøre med det der AdBlue jo altså. Det burde den bare slet ikke ryge. Nej, den burde slet ikke gøre noget. De burde faktisk slet ikke have udstyringsrøbber. Wow, fuck den trak, den fik bare noget gas. Det vil sige, at jeg speeder den i bund. Jeg speeder den i bund, jeg kører her. Jeg kører bare med 1600 kilo i snude. Jeg bliver nok færdig i dag. Ja, det kan jeg se. Jeg kører 0 km i timen lige nu, men hjulene drejer rundt. Ja. What? Jeg fandt mig egentlig hurtigt i opdrejen. Det kommer da an på, hvad den kører med. Hvis den kører med en sovevogn, så tror jeg ikke, det vil sige, det er hurtigt. Altså, Det er sjovt, at man bare dør sådan der. Har du taget en halv time for dig at gøre det med den mark her? Ja. Ej, nu var vi også lige nede ved shoppen og købe de ting der. Og... Det kunne ikke have taget enten halvanden minut, to minutter, ti minutter. Ja, ti minutter. Så har vi jo dækket den. Årsagen. Ja. Dan, er du snart færdig? Nu kører jeg ikke lige så røde, som du gør. Altså. Nu kan du se. Min mor, hun siger altid, at jeg kører røden i traktoren, ikke? Mhm. Det vil jeg ikke lige ligefrem påstå. Og slet ikke, når hun kører bil. Mhm. Og min far har jo med at køre i traktoren den anden dag. Altså først var jeg med ham ud at køre, så var han med mig ud at køre. Og han nævnte det ikke, så jeg vil ikke mene, at jeg kører røden. Mhm. Fordi hvis jeg kører røden, så vil han nævne det. Fordi han bliver syg køresyg, når min mor kører. Og hun mener, han kører røden. Og hun kører ikke røden, hvis du spørger hende.
sammen med min bedste, hun. En gang, der lagde vi kørt 130 ude på landevejen eller sådan noget, så sagde hun, ah, du kan da godt lide fart. Ja, men ikke med dig. Hun kørte fandme over, eller kørte. Skal det lige rettes til datid, jo. Kørte også råden. Wow. Om jeg kom derind? Nope, det gjorde jeg så ikke. Tobias? Ja? Oh. Skal jeg have erstattet foderkrøberne? Jeg tror altså, de er ved at være smadret nu. Du smadret dem? En gang til. Ikke kun med foderen, også med radioen. Nej. Så hvis vi går for lidt, så er det fordi, jeg smadrer skovlægget. Sættet, og du smadrer foderkrøberne. Altså, jeg har ikke nogen insurance, så du behøver ikke gå ind foran mig. Nå. Ja, sådan kan man da bare knække lortet sammen. Jeg hader, når de drejer bagpå. Det er træls, den gør det, når man bakker. Det er meget nemmere i virkeligheden, når de drejer bagpå. Ja. Kan det ikke godt være, at det her? Ned med dig! Ej, kom til varmen! Nej. Bare kør på. Skal vi lige vaske traktoren, så den ser pæn ud? Inden vi står over her. You shall never catch me. Kør min vej. Kom her! Jeg ved ikke, hvordan man kommer derom. Jeg kan ikke finde dig. Hvor er du henne? Hallo? Kom tilbage! Kæft, hvor du kører røden. Vi har aldrig ren en traktor her, ja. Har bliver den ikke lidt ren nu? Åh, den bliver ren. Så gad jeg da bare med at stikke af. Jeg er måske oppe færdig med den. Du har gjort den ren, mand. LOL. Du skal ikke kigge på, hvordan man skærbord står derinde. Den skærbord sådan. Au! Jeg bakker lige ind i indkørslen. Det er ikke indkørslen. Det er det, det nu. Det er terrassen, men okay. Ja, ja. Nå, mange... Skal lige sætte rundt, så den ikke mister olie. Mange tak, fordi I gad at se med. Jeg håber, I er nyt at se afsnit. Jeg har i hvert fald nyt at lave det, så vi ses i næste afsnit, men indtil da, hej.